Dansk frokost, det begyndte vi med, ligesom sådan, i og med, jeg er dansk, vi driver en halv semi-dansk restaurant, og så var der jo folk, der efterspurgte hele tiden mange danske specialiteter. Og i stedet for at gøre det halvvejs, så gjorde vi det som en fest en gang i måneden, og det er klokken 1 og klokken 4. Grunden til det er akkurat de tidspunkter, det er, fordi i Norge er det ikke lov at drikke brændevin før klokken 1, da der er 2 lande i verden, der har været under en kirkelig minister. Det er Kjell Bondevik i gamle dage og Iran. Det hænger igen i den norske regering og norske ting, så derfor kan vi ikke servere brændevin før. Hyggeligt. Tak. Vi snakker, ja. Hyggeligt. Så derfor så kan vi ikke servere brændevin før klokken 1, ergo vi kan ikke servere sild før klokken 1. Og til en sild skal du have mulighed for at drikke en snaps, når du skal have sild. Du skal ikke. Det er vældig godt. Vi laver hjemmelavet sild hver gang. I dag, som vi har serveret det her 29. november, den sidste før jul. Ja, fortæl mig lidt om den menuen, som var i dag. Vi skifter hver eneste gang. I dag havde vi lavet hjemmemarineret sild, som vi altid gør, med en karrysalat, så der har den stået med selve karrysalaten i glas siden i går, for at trække en masse smag. Så havde vi lavet pandestegt rødspætte, eller flønderflæm, nogen vil kalde det, med dansk remoulade og håndpillede rækker. Og så er det med juleterrin med en chutney kompot og lidt sennep, grov sennep. Det er også en af vores forretter, vi har her på julemenuen. Som var meget i dag, serverede vi ribbe, eller tynd ribbensteg, som vi serverer mye i Danmark, med rødkål, hjemmelavet selvfølgelig, og tiramisu til dessert. Så hele den herlighed, den har folk spist og pusset med i dag. Og når det ikke er jul, så plejer det ofte at være lidt lun leverpostej. Lun leverpostej, lidt røggelaks, lidt gravet laks, lidt æg med rejer og tomat, lidt af de forskellige ting, som er. Vi har klaret nogle enkelte gange at få lavet dyrlægens natmad. Dyrlægens natmad er kold leverpostej med saltkjøtt, løg og sky. Saltkjøtt er ikke noget, der er vældig udbredt i Norge. Kæmpe godt, men i vældig få norske slagter, som lager det. Vi klarede det en gang, og på Strøm Larsen i Oslo faktisk stille at lage det. Men det var den ene gang. Hvordan synes du Risør-folk har taget imod konceptet? De har været utrolig glade for det. Så er der jo vældig mye, både Risør-folk, men også bort på Flisvika og Holmen, og de, som ligesom er de nye Risør-folket, som er vældig mye ud at bruge Risør. Det er det. I dag var det jo et helt bord med Tvedstrandsfolk. Et storbord. Ja, det snakker vi ikke så højt om. Du går til bord 1. Men du, som du siger, dette er sidste før jul. Hvilke perioder er det dere har dansk frokost? Det begynder igen sidste lørdag i januar, og så kører det frem til sidste lørdag i maj. Næste år, så sidste lørdag i maj, der kommer der det firma, som sælger jubilæumsakevitten i Norge, kommer ned og fortæller om alle de akevitterne, de har, og med akevittens historie fra Danmark og slik. Så vi prøver at lave noget ekstra arrangement ud af det, når vi har de danske frokoster. Vi har 2 gange haft Jon Bertelsen fra det norske brænderi og fortæller om norsk akevit, hvordan de lavede Fandens Corona, Fandens Fiesta. De er jo verdenskendt for, der er en Harnhorn Gin, som er på alle SAS-fly og sådan noget i dag. Så de har vældig mye opmærksomhed på det. Veldig bra. Tak for måltidet. Vældig hyggeligt. Velkommen igen.